Ja, dag. Jeg hedder Brød Viggo. Og det er et glas Jørgen. Jørgen, hvad har du lyst til at sige til mig? Det ved jeg ikke. Er du skal have smøgesmasker? Hvad siger du til mig? Jeg siger, jeg skal have smøgesmasker. Nå, så det tror jeg var. Ja. Nu skal du lige passe på, du. Jeg har en ven. Jeg har også en ven. Hvad hedder han? Det ved jeg ikke. Okay, men Mia hedder Cola, og han er bare Coca-Cola. Jeg tror, min hedder Flamme. Flamme! Nej, ikke Flamme! Nej, kan vi ikke være gode venner? Ja, jeg kan ikke lide dig. Jo, det skal du. Du skal kunne lide mig. Vil du godt? Kom nu. Hvad skal jeg få det? Du får æren. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Du brænder ham. Du må ikke brænde! Au! Det går ondt! Au! Cola! Cola! Hunden! Jeg er stor Cola. Du skal ikke brænde det der. Skal du brænde min ven, hva'? Ja, Cola, rolig. Jeg kommer nu. Jeg hælder. Pas på. Flyt den flamme. Jeg hælder. Der er ikke mere. Der kommer røg. Nej. Du gør det ikke igen. Jeg smadrer dig. Ja! Jeg fik en nøgsmasker. Så kan jeg lade. Vi er samlet her i dag for at tage afsked med dette døde brød. Hvad fanden, det er bare et brød. Kan du få det væk? Væk med det! Så, kan du lære det. Så bliver du liggende, monster. Nej, ikke mere ilder!